Hej og velkommen til Smagsdommeren, hvor jeg i dag skal prøve sådan en spændende Fanta her med, hvor der står Fanta Banana and Chocolate Flavored. Jeg synes, det lyder umådeligt klamt, og når jeg kigger sådan på flasken her, så ved jeg ikke rigtig, om det er noget, jeg egentlig har lyst til at få i munden, fordi altså farven, den har sådan samme, det er sådan nærmest samme farve som tynd B, og det synes jeg ikke lyder sådan videre rart at skulle have i munden. Men vi skal i hvert fald vi er nået til tidspunktet, hvor vi skal teste den. Det var ikke meget sus, der var i den. Okay. Allerførst, så lad os lige prøve den dufter af chokolade og banan, sådan meget specielt. Men ja, jamen lad os prøve og se hvad der sker. Okay, det allerførste der slår mig, det er, at der er stort set ikke noget brus i. Det er som en ufattelig flad sodavand. Ja. Banan og chokolade ved jeg ikke ligefrem, om den smager af. Jeg kan godt ane sådan chokonoterne, og også lidt banan måske. Lad os lige ja, vi giver det lige 1 minut, og så lige ser, hvordan smagen er i munden. Herefter 1 minut, så er al smag forsvundet i min mund. Jeg kan overhovedet ikke smage noget som helst, hvilket jeg egentlig også tror er ret heldigt, fordi det her, det ligner tyndskid, og det lugter af noget, der har været i nærheden af noget chokolade på et tidspunkt. Det er på ingen måde noget, der smager godt, og det er heldigvis hurtigt væk fra munden der. Så ja, jeg tror, jeg vil gå ud og skylle munden op vaskevand. Det kan være, at det kommer til at smage bedre end det her, eller måske engang, noget svinefong eller et eller andet. Fanta Chocolate Banana Flavored. Ej tak. Der står Coke her på siden. Det er lige før, det har jeg mere lyst til at tage, end at tage en tår mere af den her. Så ja, det er det for den her gang. Kan jeg hygge jer til vi ses. Hej hej.